Hej, så var der igen en kort lille video fra post fra Kina, og den her koster til afveksling ikke $3, men 2,59. Hvad hedder adapter connector, så det tror jeg godt, jeg ved hvad er. Så, her har vi nogle ledninger. Tit når jeg bygger små elektroniske eksperimenter, har jeg altid et problem med, at når jeg skal skille dem ad, så bliver jeg nødt til at nærmest destruere dem helt. Jeg håber, det gør det lidt nemmere ved at have nogle små stik, som er nemme at samle og skille ad igen. Så man ligesom hurtigt kan skille ad. Normalt ender mine små projekter med lige noget eller det her. Med en masse små lodder og lodninger og små ledningsstumper for at få det hele til at passe sammen. Så jeg håber det her gør det lidt nemmere i hvert fald, og måske lidt nemmere at genbruge dem. Så har jeg fået den frem her på eBay, hvor jeg købte den. Det er 10 par 100 mm 10 cm JST connector plug female male. Og det er købt på Smarty Plaza. Og det kostede 14 kroner inklusiv porto.